Kongen af Premier League, the kings of Premier League, de kønige afstem Premier League, eller sådan noget i den stil. Jeg ved ikke, om det er faktisk, som man siger det. Men anyways, it's back. It's here. Come on. Altså, kan vi lige appreciate. Der er ikke gik sådan 3 uger, inden jeg afløber den episode igen. Det skal nok komme, bare roligt. Jokes aside, prøv at høre, vi er fucking tilbage igen i dag. Og som I kan se her, vi fortsætter selvfølgelig bare, hvor vi slap. Vi tabte den første kamp. Allerførst og fremmest var der en, der skrev, at jeg skulle prøve at gå ind og sætte spilhastigheden op på hurtigt. Jeg troede egentlig, at den stod på det i forvejen. Det kan være, at den ikke gør. Det står på hurtigt tempo. Well, fuck. Fordi jeg var nemlig også sikker på, at det plejer til at sætte den på. Fordi jeg synes, bro, hvis det vi spillede på var hurtigt tempo, så tør jeg slet ikke spille på standard. Jesus, no, men det står på hurtigt tempo. Det er da ikke så meget at gøre ved. Det bliver en lang sæson, det her. Vi springer ud direkte og hårdt, kan man sige, her. Vi har først og fremmest modtaget bud fra 2 rivaler, både fra Spurs og fra Arsenal, på 2 rimelig store spillere for os. Den første Spurs er interesseret i at købe Thiago Silva. Jeg skal sige, det kommer ikke til at ske. Vi skal ikke have Thiago Silva, han er fucking legend. Come on. Men Jorginho til Arsenal kunne faktisk ikke være helt dumt, også fordi igen, det er en spiller, jeg altid, altså jeg har altid beholdt ham, hver gang jeg lavede Conor Premier League, føler jeg i hvert fald, jeg har. Det kunne være sjovt at prøve at se, om vi kunne få noget for ham. Der står vi måske ikke at få op til sådan 49 mil. Vi kunne prøve, om man kunne uddelegere et eller andet i forhold til Jesus Christ, 82 mil. Ja, det kommer nok ikke til at ske. Eller om sådan prøve at byde sådan 50 mil, og vi går ikke under, lad os sige 45 mil. Det er pretty much det, de har budt anyways i forvejen. Lad os bare se, om vi kan presse en lille smule længere op. Og når det så er sagt, så skal vi ind i den anden kamp. Vi skal spille, ja, i den nye sæson her. Første kamp i den episode her mod Inter. Sidste gang brugte jeg, føler jeg desværre faktisk selv, at man brugte alt for lang tid på alt muligt random shit, som jeg egentlig godt kunne have løst lidt hurtigere. Så vi satser på, at det ikke tager så lang tid fremadrettet. Vi har som sagt Inter i den næste kamp her. Gå ind og sætter holdet, og jeg regner med, at vi nok også lige skruer ned for sværhedsgraden en gang. Så holdopstillingen har vi her. Mendy på kassen. Reece James. Koulibaly. Azpilicueta konkurrerer ned i forsvaret, laver lidt udskiftninger i forhold til sidste kamp, kører på Kovacic, Zakaria på midtbanen, Havertz på den offensive, og oppe foran prøver jeg så lige igen at give et skud her med Mount, Sterling og Aubameyang. Det er nok angrebet, jeg helst gerne vil faktisk kigge på, om man skulle enten lave nogle forbedringer, lave nogle ændringer, whatever. I hvert fald, som I ser, jeg lige sat ned på verdensklasse en gang, bare lige for at se sådan nogenlunde, hvor niveauet ligger her, så ja, lad os bare springe ud. Og det er godt spillet. Og det er fantastisk spillet. Jeg ved ikke engang, får man dit i din hånd på, eller hvad? Det gik eddermame stærkt. Jeg har sat den ned. Det føles engang, som jeg har sat den ned. De første 5 minutter har de bare kørt totalt tiki-taka. Men de får ikke en hånd på, heldigvis. Åh gud, så er der chance igen her. Hold nu kæft. Seriøst, det går sygt stærkt det her. Jeg laver ikke sjov. Jeg ved godt selvfølgelig, at vi møder et bedre hold nu Inter, end vi mødte i sidste kamp. Jeg kan ikke huske, hvordan vi mødte i sidste kamp. Var det et spansk hold eller sådan noget der? Men bro, altså, det er verdensklasse. Det er altså, det er ikke ligefrem et svært niveau, og bolden flyver rundt. Det er 2009 Prime Barca, altså det her. Hvad foregår der? Åh, det er godt vundet, det der. Og stikning der, det er perfekt spillet. Mason Mount, 1-1 mod Keeps. Nej, vi rammer stolpen. Så tæt på at score det første mål i den her serie her. Vi holder fast i den endnu, faktisk her. Det er en god overlevering. Det var overhovedet ikke det, jeg parrede den hen. Men vi fucking charter det første mål i den her serie. Kaja Watts, min dag var her. The King has scored. Eller, han har scoret. The King, det ved jeg ikke om vi. Det kalder ham. Hvorfor har han sådan en babyface in-game? Hvad har EA lavet med Kaja Watts' face? Anyways, på det dyr. Oh my days. Oh my days, en maskeret overlevering af Mount. Jeg elsker alt ved den overlevering der. Sådan vi ikke får en langsom gengivelse igen. Men afslutningen er, ja, af Havertz. Tag ikke fejl. Klasse. Oj, der er lige en sidste mulighed her måske. 1 minut lagt til. Auba. Lad os bare prøve den udefra. Hvorfor ikke Auba? Ja, okay. Fornuftigt. Jeg aner stadig ikke, hvordan man slår de her hjørnespark her. Det er i hvert fald ikke sådan der. Okay. Det var i hvert fald overhovedet ikke sådan der. Men hey, vi går til pause med en 1-0-føring. Solid. Inter havde en rimelig god start, men så som jeg kommet sted med i kampen, efter jeg havde den der chance først med Mount, hvor vi så scorede lige bagefter med Havertz. Så har jeg faktisk kørt rimelig godt lige siden der, så ja, lad os lige fortsætte lidt nu med sådan, som det er lige nu. Jeg ved ikke, om man burde lave et par udskiftninger eller sådan noget, måske. Sådan en som Auba kunne måske godt komme ud i stedet for Broja, prøve at udvikle lidt på ham, kunne være sjovt. Og ellers, ja, så tror jeg, at Arbavad smidt skulle lige få Fanaen os til at starte med, og så bliver det nok bare det for nu. Well, det er jo
det er jo også en træl start på anden halvleg. Det er det der. Godt spillet det der. Oj, og Mason Mount, eller det er ikke Mason Mount, det er i stedet for Havertz, som ligger ned til Broja. Der var den. Jeg havde så travlt med bare at lave det der opspil der, at jeg anede ikke engang, hvem fanden der havde bolden. Men det der, det er simpelthen et kanon opspil. Helt fra start af, ligger nu på kanten til Mason Mount, sender den på det helt pænt tidspunkt i dybden til Reece James. Dyrkelig den aflevering der. Forspiller nødt til at gå ud i ham. Kai Havertz står fri inden foran, som spiller den ind til Broja, der står endnu mere fri inden foran. Og han får sit første mål i klubben. Forhåbentlig det første af rigtig mange. Vi har lige 4 minutter tilbage, så jeg tænker, vi lige bruger de sidste udskiftninger. Vi fylder en Jorginho ind. Vi kan finde Pulisic ind i stedet for Havertz. Og ja, der er ikke nogen grund til lige, der er ikke nogen grund til at bruge de sidste. Det er en farlig situation. Det er en meget farlig situation, det her. Jeg er lidt i undertal inden foran. Godt indlæg. Oh my god, han lægger den. Han laver nærmest en Toby-aflevering. Heldigvis. Men de er på plads. Det er en rimelig fornuftig aflevering. Jørgensbak i ja, de døende minutter til Inter. De har simpelthen keeps med op også. Handanovic lægger den ind over. Og så er der vel frit mål, hvis Sterling har bare kan få lov til at løbe. Jeg ved ikke, om dommeren før dag. Det vil næsten være for åndssvagt. Vi skyder ud fra Raheem Sterling. Triller den i nordstræn. Oh my god. Oh my god. Den når lige at gå ind, bro. Så det triller bare. Den sniger sig lige i nordstræn. Okay, hvorfor, hvad går vi så meget om? Bro, vi har lige skåret til 3-1 på frit mål i en træningskamp. Hvorfor løb alle rundt og fejrede og jublede sådan der? Det giver absolut ingen mening. Det giver faktisk absolut ingen mening på nogen som helst måde. What the fuck? Og hvad er det, race 3 til os? Og dommeren flotter vel også bare i med det samme, den bliver givet op. Oh, yes sir. Kom, 3-1. Første sejr, jeg ved godt, jeg satte ned på verdensklasse, men det var stadig sådan relativt udfordrende faktisk. Inter havde sådan en rimelig god start, men efter det vil jeg så også sige, altså, det der mål, de får i første halvleg, det er jo, eller anden halvleg, det er jo bare, ja, lidt heldigt, de får den igennem på sådan en kick-off der, og ellers så synes jeg egentlig, det er rimelig fortjent, vi vinder. Selvom der tror, de har flere skud, åbenbart, men vi kan se, flest expected goals, det er det, der handler om, eller noget. Ja, så 3-1 sejr, første sejr i serien til os. Let's go! Og jamen, lad os da bare direkte hoppe videre til de store nyheder. Christian Pulisic solgt for 65 mil til Atletico. Stakkels Pulisic, først og fremmest, men ikke stakkels også, 65 mil, let's go. Well, som I kan se, vi har holdet her, som sagt, der er blevet solgt rimelig godt ud allerede, og måske muligvis flere på vej. Så jeg tænker, det er på tide, vi måske skulle prøve at kigge på at signe nogle spillere. Jeg har sagt, at jeg egentlig gerne vil prøve at kigge på noget angreb og sådan noget der. For at være helt ærligt, så har jeg måske et rimelig godt bud, ærligt ikke? Det kunne være fucking vildt at signe Ronaldo. Der var en, der skrev det som kommentar på sidste episode. Jeg var sådan lidt, altså, forstår mig ret, kongen i Premier League er ikke fordi, det skal være sådan super realistisk, men jeg vil stadigvæk gerne, altså det er ikke fordi, jeg bare går ud og signer Neymar, Mbappe og Messi til mit angreb, bare lige på et vindue. Det er selvfølgelig for urealistisk, men på den anden side, det er jo egentlig en ret realistisk transfer. Vi var vildt, altså, i dialog omkring Ronaldo i sommervinduet, i virkeligheden, det kunne sagtens have været sket. Så jeg har sådan lidt, det kunne faktisk være sjovt at prøve at gøre det til virkelighed i spillet, hvilket ikke giver nogen mening, men ja, så, you know what? Jeg prøver det sgu. Som I kan se, så har han en markedsværdi på 35 mil. Der står deres pris er 35,8. Det kan være, du stadig kan lande handlen, hvis du byder cirka 28,6. Så ved du hvad, lad os hoppe ud i det. Lad os have vores første forhandlingscutscene her i FIFA 23. Vi kan se, der kommer han jo ind. Er det Ten Hag? Skal det fortsætte sig at være Ten Hag? Fordi, hvad fuck har de gjort til mig, man? Stakkels mand, først og fremmest. Nå, vi vil gerne købe Ronaldo. Spørgsmålet er, om man skulle lave en byttehandel. Det ved jeg jo så ikke, at der er nogen, de kunne være interesseret i. Ved du hvad? Nej, det gider jeg ikke. Lad os bytte transferbeløb. Og skal vi prøve måske at bare sige 30 mil? Lad os se. Jeg er spændt selv i hvert fald, for det kunne være så sygt. De vil gerne, hvis vi giver mig... Shut the fuck up. Nej. Vi kommer ikke til at... Vi
kommer ikke til at skyde sig med Cucurella. Er de dumme? Hvad tror han, det er? Okay. I stedet for. Bro, fuck it. Hvad giver det, jeg vil have? Hvad var det? 35,8? Så får jeg bare game 35,8. Men prøv at høre. De skulle give et modbud. Og så, blev jeg desperate. Prøv at høre. Ja. Kom. Giv os Ronaldo. 35,8 mil. Take my money and leave. Bro, okay. So far, so good. Vi er nødt til enighed om en, altså et beløb for Ronaldo. Nu skal så forhandles kontrakttilbud. Spændende. Igen, ikke fordi vi skal sidde og spille tid, men jeg kommer ikke til at gøre det alt det her fremover, hvis jeg køber spillere. Nu er det bare lige, fordi det er Ronaldo. Det er selvfølgelig lidt specielt. Prøv at se ham, en smuk mand. Ikke ham der. Fuck ham der. Giv os Ronaldo. Well, han er også en smuk mand, ham der. Han er lige nøj. Ronaldo, har vi ham. Mwah. What a guy. Selvfølgelig. Nøjde spiller. Obviously. Come on, Ronaldo. Fantastisk, ja. Okay. 2 år, synes jeg egentlig, giver meget fin mening. Prøv at bare så ikke kan få om 1 år, det er sådan set det handler om. Men der tager vi 2 år, og ingen fri købsklapshul. Ved du hvad, det er så fint. Videre. Snak af penge. Hvor meget får han? Han får 190.000 nu. Så, I mean, hvordan er det? Er det her? Er det 100? Altså, det er vel bare at give ham det samme? Right? Nu håber jeg ikke, at jeg har fucket et eller andet op ved at gøre det her på år, hvis I bare sådan skrider nu, bare til nah, fuck off. Okay, perfekt. Godt. Jeg har sådan lidt, det er også farligt at prøve at gamble alt for meget med det. Lad os bare give ham det, han får. Håber han er tilfreds med det. Og mine damer og herrer, som vi kan se her, oh my god, yes. Det er han. Nyd lige det der. Nyd lige den der cutscene. Ja, der ser vi ham, Ronaldo. Har jeg vidst det? Han har været Chelsea-fan hele livet, Ronaldo. Vi ved det her sådan godt. Han behøver ikke skjule længere. Oh my god. Oh my god. Wait. Hvorfor ligner min karakter Ellen? Hvorfor ligner min karakter Ellen DeGeneres lige der? Oh my god. What a man. Bare lige sådan. Take it in. Han får taget sin medical test. Prøv at tænke, hvis de gør det realistisk, sådan at man kunne fail sin medical test. Prøv at tænke, hvis de bare sådan straight up bare sådan havde sådan et. Ja, jeg signer Ronaldo, men han har failet sin medical, så I kan ikke få ham alligevel. Fuck off. Altså, det vil bare være så sygt. Der har vi ham. Come on. 35,8 mil. En dag bare her, Ronaldo is in the club. Og så kan jeg sådan lidt sådan, hvor, altså, hvordan skal man gribe det her an? Fordi jeg stadig, grund til at jeg måske også er lidt varsom omkring at sælge, eller hvad hedder det, at købe nye spillere endnu. Jeg ved ikke engang om varsom er det rigtige ord at bruge det, men grund til at jeg sådan lige venter lidt med det, det er også fordi, jeg vil gerne se, hvem jeg mister først af andre spillere. Fordi nu har vi selvfølgelig Ronaldo her, obviously straight up starter any day of the week. Så har vi jo Aubameyang, der kan sidde på bænken, og så Brojack, der kommer ind en gang imellem, hvis han selvfølgelig lige har tid til at få noget spilletid en gang imellem. Men altså, problemet er sådan, som sagt, jeg skal virkelig vurdere, jamen, hvor skal jeg ellers hen spille? Fordi jeg kunne godt finde på, at måske man skulle have fat i en højre kant, en midtbane og sådan noget der. Men der afhænger også bare af, hvad jeg sælger og spiller. Det er derfor, jeg sådan lige venter lidt endnu med at signe lidt flere. Men den der Ronaldo, den var alt for oplagt til ikke at gribe, altså, come on. Og ja, apropos at sælge ud af spillere, vi har fået et bud på Trevor Chalobah, en spiller, jeg har sat på transferlisten, fordi vi simpelthen har rigeligt med centerbacks i forvejen, så det kunne måske godt give mening at prøve at sortere lidt ud i det. Chalobah er en obvious en, der skælder sig af med. Vi har fået et bud på 10,7 mil. Jeg har åbenbart, at jeg har afslået et bud. Jeg tror, det er fordi, jeg gav et modbud til West Ham, som de ikke gik med på. Nu kommer Frankfurt med et bud på 11,7, så jeg tror faktisk bare, vi accepterer det bud. Og inden vi hopper videre ud i mere transfer business, så står vi over for vores næste kamp i den her, venskabskampsturnering, vi er med i. Vi skal møde Red Betis. Holdstillingen, den har vi her. Vi kører med en deep på kassen, vi kører Rich James, Koulibaly, Fofana og Chilwell nede i forsvaret. Næsten det stærkeste forsvar, vi kan stille op med. Gallagher får lov til at starte den her gang sammen med Kanté på midtbanen. Harvard som altid på den offensive. Mason Mount på højre kanten. Raheem Sterling på venstre kanten. Og Dirk lige navnet op foran. Oh my days. It's Ronaldo. Zooey. Ja, okay, you get it. Men verdensklasse er sat ned på igen, også selvom det er mod Real Betis, som burde være sådan lidt lettere modstander end Inter. Igen simpelthen bare fordi, jeg er nødt til at lige finde ud af, hvor niveauet ligger sådan 100% inden, ja, vi kan begynde at ændre lidt på det. Så jeg håber, I forstår. Anyways, lad os bare komme i gang. Og der har vi ham, Ronaldo. Det tror om 3 minutter. That's why he's the GOAT! The GOAT! I mean, come on, det taler for sig selv.
3 minutter tog det ham, 3,5 minutter, og vi får en 1-0. Og by the way, det er totalt forkert, han er nummer 10. Jeg havde godt set, at han stod med nummer 10 på ryggen, der, da vi købte ham. Det skal selvfølgelig ændres til nummer 7. I mean, jeg ved godt, at Kante har nummer 7, men det er Ronaldo. Det er Ronaldo. Kom. Godt vundet. Okay. Lille 1-2 her måske. Oh, han har det nu. Kai Havertz, kan han komme først på den der? Det kan der i hvert fald. 2-0. Okay. Det er så en plan, hvor man sådan lidt, måske kunne det ville godt have været op på legendarisk. Men igen, det er det, jeg siger, at det, vi spiller for at lære det. Altså nu ved jeg, hvis det er så let her scoremål, ja, så skal niveauet måske en lille smule op, men stadigvæk Harvard med sit andet mål i den her sæsonstart her. Oj, ja, vi får den lige med. Lidt heldigt måske, Raheem Sterling. Hvad kan han lave på kanten? Nogle lækkerier eller ingenting? Jo, ved du hvad, han laver nogle lækkerier. Ligger den ind til Ronaldo? 3-0. Skal vi have den? Come on, Ronaldo, man. Hvor det, altså, jeg elsker alt ved det her. Jeg elsker alt ved det. At jeg bare automatically kan sidde og lave syg med Ronaldo i Corner Premier League. Hvem har nogensinde troet, det skulle komme til det her? Altså, hvor er det lækkert. Raheem Sterling, nydelig de der lækkerier ude på kanten der. Ligger den ind, Ronaldo. Det er nemt for ham. Nemt for ham, det der. Okay, det ender med at blive rimelig farligt, det der alligevel er basis første gang, men de bliver testet i kampen her. Oj, Harvards, han er på spil igen. Det var ikke det, jeg skulle have gjort der faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom til at holde L1 inden, da jeg skød. Jeg ved ikke engang, hvad fanden min plan var med det der, men det var det. For some reason, på magisk vis, så var det ved at være godt det der. Han rammer lige op i hjørnet af træværket, men det skulle ikke være den her gang. Ah, come on. Lidt dumt boldtab. Dommer. Fløjter ikke til halvleg. Okay. Det gør han så der, når de så er i angreb. Okay. Jeg ved ikke lige, om dommeren lavede det. Men i hvert fald faktum er, at vi får en 3-0 her. Og ja. Yeah. Igen, det er sådan en kamp, hvor man sidder nu og tænker, nå, den kunne vi jo så godt have spidt op på, på LinkedIn. Sådan er det. Det er dejligt at vide. Dejligt at vide, at jeg ikke er helt, helt elendig til FIFA. Men jeg vil faktisk sige, nogle af de her spillere, jeg bruger her, sådan som Fofana og Gallagher for eksempel, selvom de er nogle af de lavest rated på holdet, de er faktisk de to lavest rated på holdet, literally. Det er faktisk nogle af dem, der føles som de bedste spillere. Jeg synes, Gallagher har spillet sindssygt godt. Fofana har bare været en mur nede bagerst. Så det er positivt at se. Helt sikkert nogle spillere, man kunne finde på at bruge fremadrettet også. Jeg vil sige, det jeg nok gør nu, det er, at jeg egentlig bare lige laver en helvedes masse udskiftninger. Ronaldo ryger ud. Sikke en debut, to basser. Det kan man ikke klage over. Skifter også lige Zakaria en gang ind her. Tænker Kovacic rører ind her. Og Jorginho her. Simpelthen bare for at få brugt alle udskiftningerne. Eller måske ikke lige, ved du hvad, måske faktisk Jorginho. Eller hvad hedder det, Gallagher kan lov til at fortsætte. Og så bytter vi lige rundt på de to der, sådan der måske. Og så tænker jeg faktisk bare det, jeg gør, det er, går lige ind og sørger for, at udskiftningen bliver lavet. Sådan der. Og så, ja, så springer jeg sgu bare lidt til resultatet. Hey, Gallagher får en base. Ja. Lækkert. Skete der mere? Ikke en skid. Kovacic med et gult kort. Og that's pretty much it. Så 4-0 får vi en sejr her. Det er rimelig sådan stabilt kommet tilbage efter den forfærdelige start, vi fik i sidste episode i hvert fald. Jeg kan så se her, vi simpelthen har fået, hvad? Det er beklageligt, vi ikke nåede finalen i Asian Elite Cup. Okay, så hvad? Vi spillede 3 kampe, vandt 2 og tabt 1. Og den ene vandt vi endda sådan rimelig stort. Og så er vi ikke gået videre. Okay. Jeg ved ikke, hvordan det fungerede. Anyways, det synes jeg også fuldstændig. Altså ærligt, jeg kunne ikke være mere ligeglad. Men sådan er det. Og ved du hvad, det kunne faktisk være ret, at jeg få nogle flere kampe, så vi kunne teste at lægge dig i skamen. Det skal nok gå. Vi kan også lige se, for jer der husker i sidste episode, så prøvede vi at sætte en fuldstændig sindssyg pris på Mendy. Leicester gik ikke med til det. Det er fint. Tænkningen lige hurtigt vil se, hvordan det endte her. Så hvad? Okay, vi... Altså, så der har simpelthen været 8 hold i gruppen. Jeg har ikke rigtig forstået, hvordan det her gik ud på faktisk, fordi du kan bare se, der står alle de her hold her. Vi har jo kun mødt Real Sociedad, Inter og Real Betis. Det forstår jeg slet ikke noget af. Vi endte så alligevel nummer 3. Så det er ikke om det kun er 1 og 2, der så har spillet en finale. Altså jeg forstår ingenting. Altså jeg forstår ingenting. De siger, det er beklageligt, at vi ikke gik videre. Hvad snakker de om? Der var ikke nogen, der gik videre. What the f- jeg forstår ingenting. Anyways, det er også fuldstændig ligegyldigt. Men ja,
Jeg tænker faktisk bare lige, vi simulerer lidt videre endnu, inden vi runder episoden af. Bare lige for at se, om der kommer nogle lidt spændende, andre spændende transfers ind. Well, det tog ikke lang tid. Jorginho, de ville til betale 5,5 mil for Jorginho. Ved du hvad? Det tænker jeg, vi gør. Igen, fordi så kan vi investere dem på en anden. Fordi igen, også bare fordi det der med Jorginho, det er en spiller, jeg har brugt i nærmest hver gang, jeg har lavet Kongen i Premier League. Det bliver sjovt at prøve noget nyt i hvert fald. Og så så jeg, at der var noget med tilbud om leje. Ham her, Chukwu Meka, med købsoption. Altså, jeg vil gerne komme til at leje ham, men ikke for at købe. Vi prøver bare lige at sende sådan, sådan et modbud der tilbage. Og når det tænker her på Jorginho officielt blevet solgt 45,5 mil. Chukwu Meka, de har accepteret bare det her alene et års leje. Det tager vi imod. Og en byttehandel på Aubameyang. Nej, det er ikke lige tankerne. Ellers tak. Samtidig vil jeg også lige hurtigt modtage tilbud om at lege. Eller en klub, der tilbyder at lege ham her. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Hvad hedder han? Williams? Ja. De tilbyder at lege ham med den her købsoption. Jeg vil bare igen kun have, at vi leger dem ud i et år, så det er det, jeg lige har givet dem udbud på. Og med det, så tror jeg sådan set også, at vi stopper den her for nu. Som det ser ud, så burde vi faktisk vitterligt bare skulle simulere, indtil vi har den, altså til at Premier League starter. Det ser ud til, at vi, eller det starter om en uge. Inde i spillet selvfølgelig. Så ja, i næste episode bliver det officielt der, vi starter op med Premier League. Allerede i episode 3, hvilket er rimelig nice, fordi nogle gange plejer det faktisk at gå lidt længere tid. Så ja, that's cool. Og man kan så også sige over det, jamen så har vi har fået et stort navn i hvert fald. Ronaldo. Det kan noget. Og ja, udover det, så tænker jeg faktisk bare, at jeg lige skal have kigget lidt på sådan fremadrettet. Jamen, hvad for nogle spillere skal jeg faktisk have? Selvfølgelig også velkommen til at komme med bud. Jeg tager gerne imod forslag i kommentarfeltet, ellers skal jeg selv lige kigge på det i hvert fald, hvad vi gør. Men igen, det bliver først i næste episode, mine damer og herrer, fordi Anders, jeg kan sige, at det var det for den her episode her. Så igen, tusind tak for at I så med. Tusind tak for støtten, I gav på den første episode. Håber selvfølgelig at fortsætte med at se den her støtte på serien. Det er super fedt, og det gør det bare så meget federe at lave. Så tak til jer. Og ja, Anders, jeg kan sige, at selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til I så mere. Og vi ses.